Her har vi så vores stærkstrømslaboratoriet herude i Engineering Lab. Stærkstrømslaboratoriet her er en del af vores uddannelse som elektrisk energiteknologiingeniør. Laboratoriet, som vi kalder EE-Lab, er det praktiske supplement til uddannelsen til ingeniør. Det indeholder foruden avanceret måleudstyr også prøvestanden til, at de studerende kan komme over og arbejde med stærkstrømsteknik i praksis. Et af omdrejningspunkterne er i laboratoriet er de projekter, som de studerende kommer ud og bygger selv og arbejder med at få omsat deres færdigheder til noget praksis. Et andet omdrejningspunkt er også de grundlæggende øvelser, som de går igennem i forbindelse med deres uddannelse. Og der har vi simpelthen noget grundlæggende teori, som de kommer ud og får prøvet af i praksis. Og så på hvert semester, så har vi sådan nogle projektfag, hvor de kommer ud og prøver at sætte de her færdigheder sammen til nogle projekter, som de selv bygger. Og der kan de være inde i Stærkstrømslab, og de kan også komme ud af Stærkstrømslab herud og møde de andre kolleger fra elektronik og de andre kolleger fra maskine, så vi kan lave nogle tværfaglige projekter. Og det er det, der er styrken ved Engineering Lab, det er, at vi har muligheden for at arbejde på tværs. Og det gør, at de studerende, som vi får herude, de kommer til at have en større kompetence og forståelse for tværfagligheden, men også de problemstillinger, som man rent faktisk ser ud i industrien. Og vi arbejder med direkte de problemstillinger, som industrien har, og som industrien skal løse, også i forbindelse med grøn omstilling.